Velkommen til alle sammen. Det her, det er virkelig, virkelig længe siden vi har gjort det her, men det er simpelthen fordi, som sagt, tusind gange, så samler jeg simpelthen ikke på Pokémon-kort mere. Jo, altså det gør jeg faktisk. Det er ikke noget af det nye, jeg samler på. Det er det helt sådan old school, som jeg kan huske, dengang jeg var lille, men jeg ved, at der er rigtig mange, der stadigvæk samler på de nye kort og venter på, at der kommer nye sæt ud hele tiden. Så derfor har jeg simpelthen været ude at anskaffe mig det her. Paldean Fates. Hende. Grunden til, at jeg faktisk tænkte, at jeg kan godt lige prøve at åbne det igen. Bare lige en enkelt gang. Det er faktisk fordi, at som I kan se, så står der simpelthen Fates dernede. Og hvis I kan huske det, back in the days, så det der startede det hele for mig, var faktisk dengang, der kom Shining Fates. Og der er nogle af de samme sådan Shining kort-agtigt, og man kan faktisk også få en Shiny Charizard. Og hvis I gerne vil se, to sekunder. Dengang, der trak jeg jo efter sindssygt mange forsøg, endelig Charizarden her. Og det er jo sådan her, den så ud, Shining Charizard dengang. Men jeg fik den graded, og jeg ved ikke, om der er nogen, der ved det, men det ved jeg i hvert fald nu, fordi det kan I se. Jeg fik simpelthen den tilbage i en 10'er. Det er en af de sådan få Pokémon-kort, jeg sådan har gemt, fordi den bare betyder så meget for mig. Men lad os se, hvad der er i boksen her. Altså, jeg tror sgu, det er et fedt nok sæt. Altså, jeg kan godt lide det. Det her, det er i hvert fald, hvad der er i boksen. Og så er der et promokort med. Jeg synes faktisk, det er meget fedt, at den sådan er helt shiny her. Og smider bare alt væk lige nu. Fuldstændig ligegyldigt. Vi har nogle terninger her. De er meget fede. Og nogle af dem her. Jeg tror faktisk, de har lavet dem om. De plejer da ikke så sådan her ud, gør de det? Og så tager vi pakkerne ud. Hvad fanden, der er lige lidt flere pakker her. Og så har vi simpelthen et kodekort til hele boksen her. Så hvis der er nogen, der kunne tænke jer det, så er det bare med at være hurtig. Og her er promokortet. Det kan vi lige stille hernede i hjørnet her. Så får man nogle opdeler med. Og jeg synes faktisk, det er meget nice, at de er sådan helt shiny. Det kan jeg sgu godt lide. Og her er noget til ligesom at putte vores puls ind i. Altid husk at beskytte jeres sådan mest sjældne kort. Hvis det skinner, så skal det en sleeve. Promokortet, som er en Mimikyu. Ja, jeg kender den godt. Og den er sgu meget cute. Den er lidt... Altså, ikke fordi det er det mest sådan... Hov, det er sgu da Arita, der har lavet den. Mitsuhiro Arita. Ja, så er den okay, sej. Jeg har faktisk også noget liggende her, for at se. Det er også ham, der har tegnet den her, for eksempel. Og så har han faktisk også signeret den nedenunder. Men det er bare sådan noget print. Nå, det skal ikke handle om det. Vi skal simpelthen åbne de pakker her. Pikachu. Ja, Pikachu er jo normalt gul, og nu har den bare fået sådan lidt mørkere gul, når den er shiny. Ja, yeah. Men det er Pikachu alle sammen. Pikachu er en god samling Pokémon. Så lad os starte ud med ham, eller hende, eller den. Jeg ved faktisk, at hvis man for eksempel bare gør sådan her, og så er der et energy kort her, og hvis man faktisk tager og gør sådan her, så er der ikke engang noget korttræk mere. Så er det egentlig bare... Ja, yeah. Yeah. Newmel. En native Paldean student in Cotone. Kæft, det er virkelig længe siden, jeg har åbnet på. Okay. Se, så rammer vi faktisk noget her. Kæft, det er en shiny. Jeg synes, de er ret fede, de der, sådan, når de sådan er lidt mere centreret her. Det er sådan lidt de specielle kort, dem her. Så rammer vi faktisk også de her helt normale. Ja, der er altid en rare med nu. Eller det er der i princippet altid, men altid en hollow. Det var allerede det første hit. Nu vil jeg bare håbe, der kommer flere. Ny pack. Altså Chase-kortet vil jeg mene, at det er enten en Charizard eller en Mew. Tænk mig at trække den her Charizard. Og det er jo kun fordi, at ja, altså jeg trak jo en Charizard back in the days. Altså lige dengang første Shining Fates. Ja, dengang Shining Fates kom ud. Og derfor kunne det være sjovt at have den Charizard, der også udkom i det sæt her. Men jeg håber ikke, at jeg skal igennem lige så mange. Eller det skal jeg ikke, fordi jeg har købt to bokse, det er det, jeg prøver at sige. Den ene, det er til mig og Amanda, bare til at sidde og chille med. Og så den anden, skulle vi chille med, og der er fandme allerede det hit igen. Hvad fanden, mand? Er det fordi, det er så lang tid siden, jeg har åbnet noget, eller hvad? Hvad fanden? Så er der ikke noget her. Jo, der var selvfølgelig en rare, men de er jo hele tiden der. Men den her, den er sgu da nice. Plotsire. Okay, jeg synes, vi har været rimelig heldige med vores puls indtil videre. Men det kan satme at gå ned ad bakke, kan jeg love jer for. Jeg kan jo egentlig godt lide at, ligesom at lave de her Pokémon-videoer. Problemet er bare, at de er virkelig dyre, hvis man i hvert fald bliver ved med at lave dem. Så det er også derfor, at I kun ser dem nogle gange. Og så også, ja, hvis der kommer et eller andet sådan mega sejt, hvor jeg bare tænker, det her må jeg lave en video med, så skal jeg nok lave en video med det. Den er meget sød, den der. Lille dinosaur. Dinosaur. Dunfan. Electric Generator. Grab Letter. Og der var Mimikyu sgu. Det var den der ude på æsken. Det er faktisk også en rare. Det kan man se, når det er en stjerne dernede, så er det et rare. Og en gris. Sådan professor. Ja, det var så kedeligt. Nu må vi se, om der er held i den her, der. Og energy. Hell yeah. Altså, hvis der er noget, som... Altså, jeg vil faktisk lige sige, inde på TikTok, hvis ikke I har set det, så har jeg selv åbnet en rimelig dyr pakke. Det er faktisk sidste gang, jeg åbnede noget. Og det var min ven Antonio, der havde den pakke, som jeg fik lov til at åbne på min kanal. Så det er fandme godt nok sødt af ham. Så hop ind og se den inde på min TikTok, hvis I har lyst til det. Pull? Nej. Pull? Nej. Der er stadig KB nu, alle sammen. Energy cord. Okay, der er en Lapras, der er en Mr. Mime Jr.,
Mads... Åh, for sent, jeg skam lige på kortet. Charmeleon. Okay, kom nu med et eller andet sindssygt. Se, den er sød. Det er en kagehund. Rare candy. Frøderen på en måde. Hvis man kunne smage den, så kunne jeg godt tænke mig det. Der er ikke noget. Desværre. Men vi har stadigvæk 4 pakker tilbage. Og det er faktisk lige et artsæt, kan jeg se. Det er meget nice. Vi gemmer Pikachu til sidst. Okay. Kom så alle sammen ind. Energy, fire energy. Er det et tegn? Er det et tegn? Ghastly. En Ralts. Den er fandme sådan en tentakugle, der er blevet sådan ny. Det er jo, de har fået de her nye Paldean forms, eller hvad man siger. Det er lidt sjovt og lidt fjollet. Jeg ved det ikke. Jeg synes i hvert fald, at det er... Ui! Det er ret fedt med en Jigglypuff. men det, jeg skulle sige før, det ved jeg faktisk ikke engang. Lad os prøve at se, hvad det her er. Det er en Ultra Ball og en Raichu. Sej Pokémon. Kedeligt pull. Altså, prøv at se, hvor sød den er. Den er meget cute. Jeg synes, vi får meget sådan cute Pokémoner. Er det rigtigt? Altså, det gør jeg ikke noget. Altså, jeg vil faktisk sige, at Jigglypuff er et nice pull. Fordi det er sådan en fan-favorite Pokémon. Der er der mange, der godt kan lide Jigglypuff. Jeg håber til gengæld på at trække en Snorlax. Fordi jeg ved, at man kan få sådan en shiny Snorlax også. Og Amanda og mig, vi har nemlig sådan en lille Snorlax-kollektion. Altså, ikke særlig meget. Altså, vi er i hvert fald ikke nået særlig langt med den, men den er der. Eller der er bare et par stykker. Okay, en fanfi. Den er meget sød. Det er den. Nøjbat. Den må have nøj på. Jamaica, dashbabyhund. Det var så det tyske ord for. Jeps, Mr. Mime. Oj, Pawmi. Nej. Se, den er faktisk sammen. Den er en shiny af de andre her. Så den er sådan lige... Ja. Og der var ikke noget. Nå. Den her, den er ellers meget cute. Den kan jeg godt lide. Okay. 2 pakker tilbage alle sammen. Vi kan godt nå det. Hæp på mig. Hvis I liker videoen, så kommer der 100 pæne Charizard. Håber jeg. Charizard. Charizard. Hvorfor lyder det, som om man siger Charizard? Det er nok også, fordi jeg gør. Okay. Er vi klar? Kom så. Alle sammen. Tentacool. En Woobat. Fanfi. Dedenn. Lantern. Primeape. Whimsicott. Oh, Reverse Holo. Charmander. Altså, de der starter-pokémoner er altid rimelig godt at få som Reverse Holo. Og er der noget? Nej. Annihilate. Desværre er mange, der samler på Charmander, fordi det er jo underudviklingen af Charizard. Den aller sidste pakke, Pikachu-pakken. Jeg håber, at der er noget fedt i den her. Vandenergikort, det var så ikke det fede af det. Men det kommer alle sammen. Kom så. Kom så. Kom så. The Chunk. En Execute. Ghastly er nice, men så nice er den heller ikke. Så mærkeligt, det her. Ultra Ball. Mega Dyrker Ball. En gris igen. Kom så. Okay, der var heller ikke noget der. Sidste pull. Kan vi finde noget? Ui, det er faktisk et eller andet sejt. Ej, en Great Husk EX. Det var selvfølgelig ikke en Charizard eller en Shining Mew, men det var da et eller andet. Det er meget fedt. Great Husk. Nice alle sammen. Jamen, ikke de vildeste pulls, men altså bedre end sidste gang, jeg åbnede.